Første spørgsmål. Kan du fortælle lidt om dig selv? Jeg kan godt fortælle om mig selv. Jeg hedder Lars Tvede. Jeg er ingeniør og civiløkonom. Jeg har arbejdet i starten af min karriere med marketing. Kom så ind i finansafdelingen i det, der hedder Marieselskabet den Danmark dengang, hvor jeg blev dealer, så blev jeg chief corporate dealer. Så har jeg arbejdet med investment banking. Jeg har haft mit eget investeringsfirma. Jeg har startet omkring 10 virksomheder inden for ejendomshandel, investering og teknologi. Øh, med hele vejen igennem langt det meste af min karriere har også investeret. Og jeg har skrevet noget om det i den her bog, hvor der er et billede af mig. Den hedder Børshej. Så jeg brød mig ikke om titlen, da den kom ud, men det gjorde forlæggeren. Så jeg er også en børshej. Øh, men mere iværksætter i dag, øh, jeg bruger jeg ret meget af min tid på ventureinvesteringer men samtidig så har jeg også en, en finansiel portefølje. Næste spørgsmål. Hvad investerede dig til at begynde at investere privat? Min allerførste investering privat, det var fordi, at jeg var 17 år og tog et år til Sydamerika og rejste rundt med tre af mine venner. Så jeg gik ud af anden G, og så tog det der år, hvor jeg holdt en pause. Og så var øh, der var en af mine venner, som spurgte, om han måtte låne min knaller til Danmark. Og så i mellemtiden, så i blev den stjålet. Så han købte så nogle aktier i Vessel og Fedt til mig for pengene. Sjovt nok i stedet for at give mig pengene. Men øh, sådan var han. Og det var min første investering, og den var jeg glad for. Og så gik den op på et tidspunkt, så stjålte jeg den, hvor efter den gik meget mere op. Og så begyndte jeg selvfølgelig at reflektere over, at åbenbart, øh, man kan sælge for tidligt, selvom man har tjent penge. Men det var først, da jeg kom ind i MD Foods, at jeg rigtig begyndte at investere og in, in, at interessere mig for det. Og noget af det, som fangede min interesse, det var sjovt nok rentearbitrage, som var meget stort dengang. Så jeg havde en, en chef, som lavede rentearbitrage, så han lånte penge i Tyskland, og så investerede han blandt andet i Danmark. Og han forklarede mig, hvordan det fungerede. Så man havde sådan en renteforskel, man tjente penge på, til gengæld så fik man en ordentlig en på gokken, hver gang den danske krone devaluerede lidt. Men det jo godt betale sig på sigt, og så blev jeg fuldstændig fascineret af det. Og det endte så med, at jeg var så fascineret af det, selvom jeg sad faktisk i marketing, at de overførte mig til finansafdelingen. Og der kom jeg jo så til at sidde og handle med de rigtig store beløb og se, hvordan det foregår helt professionelt. Og jeg havde ikke rigtig nogen uddannelse i det, men så læste jeg selv op på det. Så jeg pløjede mig gennem al litteratur og trænede mig selv. Og jeg vil sige, at der gik sådan cirka et års tid, før jeg begyndte at udvise virkelig evner til at begå mig godt i markederne. Og de evner øh, har hjulpet mig gennem mange ting, fordi jeg har jo i mit erhvervsliv, øh, fordi jeg ikke er helt ung længere, <laughs> så er jeg jo gået igennem nedture, øh, men jeg har jo så lært at forstå meget af, hvad der sker rent psykologisk med markeder. Rent faktisk så skrev jeg allerede i 1987 det var lige efter man opfandt farvefjernsynet, tror jeg, der, jeg den her, der, der skrev jeg den her bog om børshandelspsykologi. Og så bagefter så skrev jeg en bog, som handlede om det andet aspekt af markeder og, og børshandel, som jeg synes var meget vigtigt, nemlig konjunkturcykler, og den hedder i øvrigt på dansk øh, grisekrak og kaviar. Så den handler om de her nedture, der kommer, hvorfor de kommer, og hvordan markederne øh, reagerer på dem. Faktisk øh, reagerer markederne før nedturene, så det gør det hele mere indviklet. Så det er det, jeg har nøglet med. Næste øh, spørgsmål. Øh, hvilke grundprincipper investerer du efter? Jeg kan sige, at jeg investerer sådan set meget efter principperne. Det er, begynder at ligne at reklame, gør det ikke? Jeg, begynder, jeg investerer ret meget efter principperne i det her, nemlig dels er jeg nødt til at forstå dynamikken i markederne, og jeg prøver på at ramme de store temaer som tit varer sådan cirka 6 år, øhm, og jeg prøver samtidig at lave noget timing, så jeg kommer godt ind og kommer godt ud. Men vedrørende de store temaer, så vil jeg sige, at øh, for eksempel i 90'erne, der var et stort tema, det var så internet og software og computer osv., og, og det vejede frem til øh, det store krak i 2000, så efter det, så kom der et stort tema, som var emerging markets, altså de nye markeder. Det var cirka otte år fantastiske stigninger der, så kom der en nedtur igen, så kom der et stort tema som jeg synes var at at afkastet for aktier var simpelthen alt for højt i forhold til omkostningerne ved at låne, så det store tema var simpelthen at låne penge, så han have investeret i aktier. Det sluttede så i 2008 og på den måde så er der de der store temaer, så jeg prøver virkelig at tænke på at være med i de store temaer og det jeg nu er meget interesseret i, det er det store tema som hedder innovation. Øh, kreativitet, hvordan øh, øh, der kommer ny innovation. Og det er fordi innovation sker hurtigere og hurtigere, og der er så mange spændende ting i gang, som jeg prøver på at være med i. Så det er derfor, jeg har lavet den her venturefond sammen med Peter Varneø, øh, hvor vi har faktisk overfordoblet vores investorers penge på under to år. Så det er et spændende sted at være, og jeg tror, at det bliver ved med at være et spændende sted at være. Så det er der, jeg vil blive ved med at være resten af min aktive erhvervskarriere, som forhåbentlig var et godt stykke tid. Hvad er den bedste investering, du har foretaget? Min bedste investering, jeg har foretaget, var nok at virkelig, virkelig at flytte til Schweiz. Vi er i Schweiz nu, så det er et hus oppe i bjergene. Så jeg købte nogle huse i Schweiz, som er stedet rigtig, rigtig godt i værdi, men jeg har også lavet nogle rigtig gode investeringer i Emerging Markets. Jeg lavede et firma i 2001, der hed Beluga, og jeg kaldte det Beluga, fordi jeg havde så stor tro på Rusland, og det russiske aktiemarked steg så 1000 procent, før jeg lavede det og investerede. Så undervejs må jeg så sige, at jeg begyndte så at diversificere fra kun Rusland ind i Kina og råvarer og alt muligt andet. Men det var en fuldstændig forrygende investering for mig de her seks år, hvor jeg var meget, meget fokuseret på Emerging Markets. Og der gik jeg ud lidt for tidligt. Så på et tidspunkt 2006, så tog jeg en hel masse penge ud og brugte dem på andre ting. Så jeg var ikke med helt til toppen, men det var en fantastisk oplevelse. Hvor har du virkelig brændt nallerne, og hvad let du af det? Altså, jeg har jo brændt, jeg har brændt nallerne masser af gange. De værste har helt klart været, hvor jeg er gået ind og lavet børsinvestering i børsnoterede små virksomheder, det man kalder small cap virksomheder hvor for eksempel der var et, der hed Funcom, som var ved at udvikle et uh, nyt software, der hed Age of Conan, som jeg var... Jeg har læst nogle analyser og hørt nogle anbefalinger, som fik mig til at tro, at uh, aktien kunne 20 dobles, hvis det blev det, jeg troede, det blev. Så jeg investerede rigtig, rigtig meget i det her firma. Det viste sig så, at uh, når folk spillede med Age of Conan, så omkring episode 17 eller sådan noget, så gik de i stå, og så gad de ikke mere. <laughs> Ja, der fandt jeg ud af, at jeg er jo ikke er aktieanalytiker, og jeg har ikke en pind forstand på computerspil. Så jeg satsede alt alt for hårdt på det der. Så nogle gange, når jeg er blevet forelsket i sådan en historie i et børsnoteret selskab med en small cap, så satte jeg alt for meget. Så det er jeg lært af, og det gør jeg ikke mere. Øhm, hvad er dit forhold til indeksinvestering? jeg kan godt lide indeksinvestering. Jeg kan rigtig godt lide ETF'er som jo er, giver dig en eksponering til et eller andet bredt indeks, netop fordi jeg ikke er stockpicker, jeg er ikke en aktieekspert. Så jeg kan godt lide et stort bredt tema, emerging markets, okay, jeg kan godt lide emerging markets, så køber jeg sådan nogle ETFs i det. Hvis jeg godt kan lide USA, eller jeg godt kan lide en branche, så køber jeg ETFs. Så det er noget, jeg gør rigtig meget. 1 million kroner, hvordan vil du investere den i dag? Hvordan vil jeg investere i million kroner i dag? Det, jeg, jeg vil sige, at inden man besvarer sådan et spørgsmål, så må man jo lige komme med nogle præmisser. Hvad er tidshorisonten? Er, er det sådan noget, hvor man kan sælge igen om to uger eller hvordan? Men altså, hvis vi siger, at jeg har sådan en mellemlagt sigt, altså nogle måneder frem, et halvt år frem eller sådan noget, så vil jeg nok investere det i aktier, fordi nu har markederne sat sig rigtig meget. Vi sidder her i december omkring juletid. De har fået en ordentlig hug, og jeg mener, der er en relativt god value. Jeg er ret bevidst om, at der kommer en recession om ikke så forfærdelig lang tid. Jeg synes bare, at markederne er faldet for tidligt. Så jeg tror egentlig, at de kan komme igen, og så først øh, noget senere kommer den her recession. Så det vil jeg ikke være så ked af. For eksempel sådan noget som Kina har et earnings yield på omkring 10 procent. Så du kommer, du kommer ind, og, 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 og profiterne i aktierne svarer til 10 procent af dine investeringer om året. Så tror jeg ikke, det kan gå helt galt. Um Et råd til den almindelige investor, hvad ville det være? Det vil være at forstå, hvad det er, du ikke kan. Og det lyder måske øh, arrogant eller sådan noget, men øh, markederne, det er jo en hel masse mennesker, der køber og sælger hinanden. Så hvis man er en lille investor og ikke er super ekspert, og man køber, hvem er det der så, der sælger? Tænk hvis nu dem, der sælger, er nogle fantastisk veluddannede mennesker, som sidder og administrerer 100 milliarder dollars, som ikke laver andet, som har den bedste indsigt. Så øhm, måske det er dem, som ved mere end en selv. Så hvis man ikke ved super meget om det, og man heller ikke så meget tid til at følge med i det, så tror jeg, at det bedste er at lave en asset allocation, det vil sige en en, en, en sådan ret konservativ aktiv allokering, i stedet for at ligge og handle. Lad være med at handle alt for meget. Hvad er den almene investor bedst tjent med? Jeg føler, at den strategi, som er allerbedst for de fleste almindelige investorer, det er noget, der hedder Asset Allocation with RE. Uh... Hvad fanden er det, det hedder? <laughs> The, den strategi, som tjener langt de fleste bedst, det er enten at have en permanent. Fordeling på de forskellige aktieklasser, for eksempel, det kan være 60-70% i aktier og så noget i ejendomsselskaber og lidt i obligationer. Eller også, hvis man har, hele tiden laver nye investeringer, for eksempel hver år, så har man nogle flere penge, der skal investeres. Så laver man asset allocation with rebalancing, og det vil sige, at man siger, okay, jeg vil gerne have 65% i aktier, for eksempel. Og så kigger man på, når der er gået et år, så er aktiemarkedet faldet, så nu er der kun 50 i aktier, og så siger man, okay, så er det dem, der skal have mere, så vi putter flere penge i aktier. Året efter er det pludselig 80 der er i aktier, så siger man, okay, så skal der ikke nogen penge i aktier, fordi nu er det blevet for meget, så putter vi penge ind i de andre æsker det virker ret godt, fordi det får en automatisk til at investere i en speciel marked, når det falder, og til at lade være med at investere i markedet, når det er Så det er en ret god og en ret simpel måde at investere på, som tenderer til at gå rigtig godt over lang tid. Tror du, at psykologien spiller et pus, når man investerer, og i så fald i en negativ eller positiv retning? jeg tror på, at psykologien betyder rigtig meget, og i den her bog, der har jeg nogle alle lange lister bag os de appendix, hvor jeg oplister alle de forskellige ting, som almindelige mennesker gør forkert, inklusiv jeg selv i starten, og det er omkring 30 forskellige psykologiske fænomener, som er indbygget i vores hjerner, som bare ikke er hensigtsmæssige, når man skal investere. Så ja, der er masser af måder, hvor de fleste mennesker gør det forkert på, og det er derfor, at det for de fleste mennesker er meget bedre ikke at være trader, men at være det, man kan kalde asset allocator, altså bare parkere penge i nogle gode æsker. Um Hvorfor tror du, at, hvordan tror du, at AI og generelle teknologiske fremskridt kommer til at ændre investeringsverdenen? Altså AI kommer bravende frem, og en meget stor del af børshandlen, specielt den mere kortsigtede børshandel, bliver i dag lavet af computere. Men øh, kunstig intelligens vil, vil brede sig ud over hele markedet, og jeg er fuldstændig overbevist om, at der i fremtiden ikke længere vil være en halv million mennesker, som sidder og analyserer aktier, fordi vi nærmer os helt klart, i situation, hvor de her computere kan slå mange af de mennesker, som gør det. De kan ikke slå dem i alt, fordi der er noget med at tage ud og tale med ledelsen, og fornemme, om de er nervøse, og, og se produkterne og så videre. Så der er nogle ting øh, i det her, som kræver menneskelig deltagelse. Men, men det, er, det er, når man arbejder derude, ikke? Altså det, hvor man bare sidder med en computer, og så skriver nogle rapporter det tror jeg bliver overtaget af kunstig intelligens. Men der, hvor man ligesom også i venture capital, vi er ude og arbejde med produkterne og menneskerne osv., og, og vi er ude og hjælpe virksomhederne, eller hvor man går ud på fabriksgulvet og, og, taler med folk og fornemmer, hvad det her virkelig er, der er vi meget langt fra, at computer kan gøre det. Så det, den del vil der stadigvæk være masser af plads til.